Danskerne anslår, at der står for ca. 20 milliarder kroner og samler støv på vores lofts- og kælderrum. Vi har vurderet et tilfældigt loftsrum, og Christian ser, at 12.500 kroner værd. 12.500 kroner. For de penge kunne han for eksempel købe en original Fender Stratocaster. Men hvis Christian, som så mange andre, bare lader tingene stå og forfalde på loftet, svarer det til, at han lader det her ske. Stop vanvittet og få inspiration til at sælge ud af gemmerne på dbaguide.dk. Danmarks nye secondhand-univers om ting, der er brugte, men ikke brugt op.